Når man skal skrive en ansøgning, så tror jeg bare, at man skal starte med at tømme sit hoved, og alle de idéer og alle de indfald, der kommer, skal have lov at fælde sig ned på et stykke papir eller indtale dem på en diktafon, hvis du mere er til at tale. Lad alt komme til dig. Jeg oplever rigtig tit, når jeg ser ansøgninger og læser CV'er, at så bliver det sådan meget stift og rigtigt og noget, vi tror, vi har lært en gang på handelsskolen, og det er der i virkeligheden ikke nogen af os, der har. Så det er ikke så frit. Og jeg tror, det er vigtigt at være fri, inden du starter med at blive formel. Så meget så selv og naturligt man kan være, tror jeg er rigtig, rigtig godt. Jeg ser rigtig mange ansøgninger, hvor folk skriver i henhold til den udbudte stilling og bla bla bla, og lægger jeg billet ind på, fordi det ser spændende ud. Det skriver alle de andre også. Så du er nødt til at finde en anden vinkel, du er nødt til at gøre det lidt personligt, du er nødt til at skynde dig og referere til, at du har erfaring med, eller kender kundegruppen, eller måske kender branchen. Du er nødt til at hurtigt gør dig attraktiv, så jeg får lyst til som arbejdsgiver at læse videre. Og det gør du ikke ved at gøre det, alle de andre gør. Men stadigvæk inden for nogle rimelige range rammer, så du ikke er så kreativ, så det bliver for meget. Og det er en kunst, og det er en balance. Jamen på ansøgning, jeg tror det er vigtigt at være levende og være sig selv. Man kan for eksempel lave en spændende overskrift, som passer til dig, men heller ikke er så kreativ, hvis det ikke er et reklamebureau, du søger hos. Så det er en eller anden balance mellem at være sig selv, og som jeg sagde før, turde være fri.